EasyLink er et tilknyttet multimediesystem, der kan tilpasses og som giver forbedret kørselskomfort. Tryk på Indstillinger i hovedmenuen. Du kan konfigurere køretøjets og multimediesystemets funktioner. Du kan opsætte kørehjælp på fanen Køretøj. Vælg det ønskede hjælpemiddel for at aktivere eller deaktivere det eller ændre dets indstillinger. Derefter skal du blot trykke her for at vende tilbage til menuen med indstillinger. Gør det samme for at konfigurere parkeringsassistance. Du kan også ændre nogle indstillinger for bakkameraet, f.eks. lysstyrke, kontrast og farve, og du kan aktivere og deaktivere skalalinjerne. Brug menuen Bilkonfiguration til at konfigurere indstillinger for kørsel, adgang til køretøjet, viskere og lys, samt velkomstindstillingerne. Fra fanen System skal du konfigurere hele multimediesystemet, f.eks. sprog og typen af virtuelt tastatur, samt konfigurere dine startsider. Tryk på Skærme for at indstille lysstyrken for EasyLink-skærmen og instrumentbrættet. Klik på Lyd for at justere lydindstillingerne for køretøjet og få adgang til indstillingerne for lydsystemet, multimediesystemstemmen eller telefonen. Enhedsadministrator giver dig mulighed for at opsætte de forskellige forbindelser til dit multimediesystem. Bemærk, at du kan parre eller ophæve parring af en telefon fra Bluetooth-fanen. Til sidst skal du vælge din brugerprofil for at se dine indstillinger, såsom telefonparring eller skærmpræferencer. Med EasyLink kan du konfigurere op til 6 profiler og gemme individuelle indstillinger for hver fører af køretøjet. Hvis du endnu ikke har en profil, eller hvis du vil redigere en eksisterende profil, skal du vælge et af de 6 ikoner og trykke på Rediger. Så du kan logge ind eller omdøbe det og ændre dine indstillinger. De gemmes automatisk for denne profil.